Hej med jer derude, og glædelig 4. søndag i advent. Og jeg har jo fået flere gæster med mig i dag. Ikke engang gæster, fordi de er jo en del af Garner-teamet. Ja. Sidste gang, der havde jeg en gæst, og det var Annette, men hun var jo så også stadig en lille smule del af Garner. Hun har jo Garner-DNA'en i sig. Men i år, der synes vi simpelthen, fordi der er kommet så mange i Garner-teamet, så skulle I møde de forskellige. Og det har vi sådan gjort lidt forskelligt hen over de der 4 adventer. Og i dag, der har jeg Kerstin med. Og Kerstin? Har jeg det samme? Ja. Og du er jo den, der sidder og skriver alt på tysk. Ja. Ja. På nær, hvis man kan se, at der er noget, der ikke er helt korrekt, så er det mig, der har skrevet, hvis der er et eller andet, en lille mail eller sådan noget. Jeg kan også sagtens lave en fejl. Men alt er skrevet rigtig godt på tysk. Det er dig, Kerstin. Ja. Og det må man jo sige til jer danskere, der er jo mange her fra Danmark af, som har fulgt os i rigtig mange år. Vi har jo der er rigtig mange tyskere, der kommer og besøger os her på Ærø, men vi har også fået lavet en tysk webshop, og vi har rigtig mange pakker, vi også sender til Tyskland nu. Så det er, jeg ved ikke engang, hvordan der fordelingen er, men der er i hvert fald meget at være. Og Birgit har jo mødt, og sammen med Spot Cardigan, ja, i anden søndag i advent. Og så har vi en med, som I kun lige har hørt lidt om, og det er Signe. Og hun kigger lige herom til os. Men hun har styr på lyden, og hun har styr på, hvordan det hele der ser ud. Men ja, velkommen til, Signe. Og det er jo dig, der har styr på alt det danske. Ja. Ja. Og skriver, både SoMe, altså sociale medier, Instagram, Facebook, nyhedsbreve. Og så får vi det omsat til noget tysk. Mm. Og du har jo, man kan sige, Kerstin, du har været med i, September sidste år. Ja. Så det er alligevel næsten, man kan godt sige sådan næsten 1,5 år. Ja, næsten. Jeg har også snakket i august måned. Så 1,5 år har du været med. Og Signe, du har været med siden i sommers. Ja. Du startede lidt senere end Birgit. Du startede den 1. august. Ja. Og Birgit startede 1. juni. Ja. Ja. Så, og du har jo, vi har jo sådan selvfølgelig strikprojekter med, fordi at jeg strikker jo stadigvæk på mit strato. Det bliver nok færdigt forhåbentlig i julen. Ja. Men jeg skal jo også strikke spotsvætter faktisk til cardigan til jer, der ved det. Men du har jo færdiggjort dit projekt, så du har ikke noget strikprojekt med i dag. Nej, men jeg er lige blevet færdig med den her. Yes. Moby Neck. Ja. Petit knit. Og hvor lang tid har du strikket, Signe? Jamen, altså, jeg har jo egentlig strikket, hvis det er over, siden jeg lærte det for første gang. Siden du lærte det, ja. Så er det flere år. Hvornår lærte du at strikke? Da jeg var lille af min mor. Ja. Men så lavede jeg et meget langt halseklæde, der blev 2 meter. Yes. Som man skulle tage mange gange rundt om hovedet. Og så, og så stoppede du der? Ja, så synes jeg, det var noget andet, der var spændende. Ja. Og så startede jeg her, og så tænkte jeg, ja. Du må i gang igen. Ja. Jeg har også lige prøvet at hækle lidt. Ja. Men det er nok meget mig, det der med lige at prøve noget, og så væk fra det igen. Ja. Men nu har jeg prøvet den her, fået lidt hjælp af min mor. Ja, men det er også hyggeligt. Ja, hun er stor strikker. Ja. Hun er ligesom Birgit strikker derude. Bare strikker derude. Ja. Så det men det der med at blive inspireret til at strikke, når man starter her hos Garner, man ser de nye garn, ser de nye farver, de nye modeller, så bliver man inspireret. Mm. Og Kerstin, da du starter her, kommer aldrig til at strikke. Ja, det har jeg faktisk sagt. Ja. Jeg kommer aldrig til at strikke. Ja. Fordi jeg kunne ikke forestille mig, at det skal du altså ikke forvente af mig. Nej, det har jeg sagt. Jeg oversætter bare meget, meget gerne, men jeg kommer aldrig til at strikke. Ja. Og så kan jeg godt mærke, at det giver ingen mening, at man skriver noget om at strikke. Nej. Når man ikke aner noget om det. Ja. Det kan jeg godt mærke. Vielleicht soll ich das auch auf Deutsch sagen einmal? Nee, ja, kurz sagen, dass ich, als ich angefangen habe, gar nicht stricken konnte und das auch gar nicht wollte. Und mittlerweile liebe ich das. Also ein neues Hobby durch die tolle Arbeit hier. Ja. Nemlig. Så du kastede dig ud i at strikke og fik hjælp? Ja, heldigvis. Ja. Men du har strikket faktisk en del siden. Du har strikket nogle forskellige tørklæder. Ja, og du har da også strikket din bluse eller en cardigan. Ja, fra Petit Knit. Mm. Og nu har du kastet dig ud i tørklædet. Yes, nemlig. Den røde variant. Den røde. Ja. Julerød, ja. Og Birgit, når vi nu snakker om, hvor lang tid siden man har lært at strikke, hvornår lærte du at strikke?
Jamen, jeg lærte sådan set også at strikke som barn, og det var altid min mor, der måtte færdiggøre mine projekter. Men så er jeg så startet igen her for 5 år siden, 4,5 år siden, hvor så har jeg startet, og jeg har altid noget på pindene. Ja. Fordi jeg kan simpelthen ikke undvære det. Det er jo også sådan, det er ligesom hvis jeg plejer at sammenligne strikketøj med en bog. Altså hvis man først kommer i gang med en god bog, og man holder gang i den, så er det sådan et eller andet med, at man egentlig gerne vil hen og have den pause, og lige kan komme lidt videre. Til gengæld er det også sådan, hvis man får lagt den der bog fra sig, så er den svær at få startet igen. Og det kan strikketøj også være, for så kan der godt være noget nyt, der så man lige skal strikke det. Man hellere vil strikke, fordi nu var den der jo blevet gammel. Det kan jeg i hvert fald tale. Ja. Jeg går efter det der, jeg ved ikke, hvor meget jeg har i gang deroppe, men jeg går efter den her med, er det ikke 15 projekter, man skal have, fordi det skal jo være meditativt og sådan noget. Det er sådan noget, jeg har ikke gang i 15, men jeg har da gang i en del. Du er i gang i spot? Jeg er nemlig i gang i spotten, og den skal jeg hygge mig med i julen, fordi jeg må indrømme, jeg havde tid i starten, men jeg har ikke haft tid i lang tid. Vi har pakket pakker, og det er det. Men man skal altså have tid til at komme ind i flowet på den. Man kan ikke bare sådan tage den op, ligesom den her, og strikke 2 runder. Nej, nu er det jo 4. søndag, jeg er med 4. portion, jeg er gået og ventet på. Fordi det handler jo også om at blive færdig, så jeg kan komme i gang med det næste projekt. Og nu er du kommet til det sidste ærme. Det er det sidste ærme. Ja, så jeg ved ikke, om den kan nå under 30 i år morgen, men jeg gør, hvad jeg kan. Du gør, hvad du kan. Det tror jeg godt, den kan. Og jeg kan da også lige tilføje, at jeg lærte at strikke, da jeg var 5 år gammel. Og det lærte jeg af min... og jeg ved det helt præcis, for vi boede i en meget kort periode, sådan et halvt års tid, sådan boede vi hjemme med min mormor og morfar. Og der lærte jeg at strikke, mens vi gjorde det. Fordi der sad min mormor jo om aftenen, og min mor sad om aftenen og strikkede, og det ville jeg da også. Og jeg tror, jeg har mistet dem, men jeg har let efter nogle strikkepinde, jeg havde dengang, hvor der var et andet hoved ude på, og de var sådan nogle, jeg synes jo, de var i bløde metal. De var i hvert fald ikke helt lige efterhånden, fordi man har jo siddet der og for at skulle strikke. Så fik jeg nogle efterfølgende, som simpelthen ikke kunne bøjes, hvor de bare var sådan lidt gummiagtige. Sådan, dem har jeg i dag. Men, og så er det nok lidt ligesom Signe, altså selvom man har lært at strikke tidligt, så kan der være nogle perioder i ens liv, hvor man ikke har strikket. Men jeg synes faktisk, at der er rigtig mange kunder, som også kommer herind og siger, jeg har jo strikket en gang, og nu vil jeg faktisk gerne i gang igen. Så det fanger at komme i gang. Ja, og så er der så mange smukke designs herinde, så man kan næsten ikke lade være med at komme i gang. Man vil gerne selv have det på. Ja, lige præcis. Men jeg rykker tilbage. Du rykker tilbage bag kameraet, så du kan sikre, at vi har god lyd, og zoome lidt ind, hvis vi skal zoome lidt ind. Ja. Nå, men har I fået, jeg skal lige høre, fordi at Nette, hun havde jeg jo besøg af hende her sidste weekend. Og der skulle vi jo egentlig sidde og spise vaniljekrans. Nå ja. Men det gjorde vi ikke. Vi spiste sådan nogle peberkager nede fra bageren. Fordi det der med at nå, det er jo ikke altid, at der er jo mange ting, man gerne vil have i julen. Der er også mange forventninger. Og det kan være svært at opnå, og det kender I sikkert til derude. Men vaniljekranse plejer Annette nå at bage. Men det har hun ikke gjort i år. Jeg plejer også, men jeg plejer altså først at nå det, når vi kommer hen til jul. Hvor det er ligesom om, at okay godt, det skal jeg altså nå. Det hører til. Så, men har I fået bagt småkager? Altså, jeg har jo udvist til min mand. Min mand og min veninde, de bager vaniljekranse sammen, og det har de overstået her anden søndag i advent, så den er pakket og klar. Den er klar. Julen kan bare komme. Men udfordringen, hvis man får dem lavet for tidligt, så skal man til at lave en runde 2, for at have nogen til jul også. Ja, det kommer lidt an på husstandens størrelse, tror jeg. Ja, det er selvfølgelig, og mængden man bager. Og mængden. Ja. Og hvad med dig, Kerstin? Jeg har faktisk lavet det sammen med min kæreste. Ja. Det var den 3 sønner i advent. Ja. Og så har vi lavet alt muligt. Og så var hele bordet i køkkenet var fuld af med småkager. Med småkager. Det var så hyggeligt. Hvad bager man for en småkage fra Tyskland? Er der noget specielt der? Der er meget forskellige. Vi bager faktisk sådan så pfefferkuchen. Pfefferkuchen? Det er pebernødder. Ja. Er det pebernødder? Ja, det må det være. Det er sådan noget. Ja. Ellers er det bare så småkager med farver og alt muligt på. Ja, hvor man pynter det. Hvor man pynter det. Ja. Så der er noget, det er traditionelt. Ja. Men der er jo sikkert forskellige traditioner. Altså med Tyskland. Selvom man er tæt på hinanden, så tænker jeg, at der er
forskellige. Det er helt sikkert. Det er også det her med juletræ. Det synes jeg, det er så en hyggelig tradition, at man i Danmark danser rundt juletræ. Ja. Det kan jeg simpelthen ikke fra Tyskland. Det kan man ikke fra Tyskland? Nej. Har man da bare til at stå der og se pæn ud? Den står bare i hjørnet. Ja. Den står i hjørnet, og så har man selvfølgelig gaver under. Ja. Men man danser ikke? Nej, det kan jeg jo faktisk ikke. Nå. Og det synes jeg, det er sådan en fin tradition. Det er hyggeligt. Det kan jeg rigtig godt lide. Ja. Ja. Men man skal altså også være et vist antal. For det er hyggeligt. Ja, for man kan nå rundt jo. Jo. Man skal også have lidt plads til det. Det skal man også. Ja. Altså, der vil jeg sige, at nu er jeg vokset op med, at vi havde ikke en juletræsfod til juletræet. Juletræet, det hang i en krog i loftet. Den hang bare lige sådan. Det er mega smart, når man har, vi var jo fire piger og en hund, så hang den lige sådan en halv centimeter op, så den svævede en lille smule, så hvis man kom til at gå ind i den, så skete der ikke noget. Nej. Og så hang den i en krog, og så var der en anden krog. Det var sådan de der gammeldags listelofter. Så var der en anden krog, og det var de samme krog, der blev brugt hver år. Så flyttede man lige juletræet over, når vi så skulle til at danse om det. Nej. Så dansede vi rundt. Altså, det er mega godt. Den kendte jeg ikke, den variant. Og ved du, den står altid lige. Det gør den i hvert fald. Ja. Men det kan være smart. mening. Super. Ja. Og så har hunden op. Ja. Super. Det er nemlig mega smart. Det kan jeg hermed give til videre, ikke? Ja. Der er lige noget stoltråd, der lige skal op over, lige op og stamme for oven der, og så kan den lige hænge fast deroppe. Ej, hvor smart. Det er det der med juletraditioner, ikke? Jo. Ja. Og faktisk, når vi lige er ved det der, så hvis man så spurgte min datter, nu er min datter jo også med her, både i Garne-regi, hun er jo den, der engang var bag ved kameraet, indtil hun er meget glad for at blive afløst af Signe til ikke at skal være der. Men hun er jo ikke sådan, man kan møde Sabrina herinde i butikken, og hun har jo også den anden webshop, som vi har, der hedder Kunstmågen. Men ellers, da hun var barn, så var vi ude, min mormor og morfar boede ude i en skov, og der var der også juletræer, så man kunne gå ud og hente sig et juletræ til jul. Og så havde min mor sagt til mig, nu skal I jo ikke tage den allerflotteste derude. Altså lidt nøjsomhed. Og vi kom også meget sent derud. Det endte med, at vi fandt et juletræ, som var så dårligt faktisk, da vi kom, at bunden, jeg måtte klippe af, så den stod, den var ikke særlig. Der kom den altså heller ikke op i. Men det er de der, altså det vil sige, at det er jo lidt alle de der minder, man har fra julen. Og det kan både være sjove og gode, og jeg ved også, det kan også selvfølgelig være nogle triste minder. Men det der med at få dem sådan lige samlet sammen og få fundet de gode ting frem, som man så plejer at gå og lave sammen. Og noget af det, som man kan sige er hyggeligt, det er jo, at vi sidder og laver adventskalender her hvert år. Og vi pakker adventskalender, og dem har vi pakket rigtig mange af, endnu flere i år, end vi har gjort sidste år. Og det er altid sådan lidt spændende. Den første advent, der holder jeg sådan lidt vejret, når jeg kigger på mails, og ser, om der er noget, der er gået helt forkert. Og jeg ved også, at der er et par stykker af jer derude, hvor det enten er noget farve, det har også været, hvor der er nogen, der har fået tyske mønstre, hvor de skulle have danske. Sådan nogle ting sker, når nissen er på spil. Ja, og når der er mange ting, der skal pakkes og sendes afsted, ja. Men nu er julefreden jo ved at falde sig. Vi kan ikke nå at sende flere pakker. Så derfor så er det bare at begynde lige at koncentrere sig om at sige, har jeg fået købt anden og sådan nogle ting til jul. Hvad spiser I, Kerstin, juleaften? Det tror jeg faktisk, at det bliver en fondue. En fondue? Ja. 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 Er det noget tradition, eller er det bare jeres egen tradition? Det er bare vores egen tradition. Ja. Ja. Hvad er den tyske tradition? Sådan hvis man nu... Altså der har vi altså den her tradition. Det har rigtig mange, de spiser pølser med kartoffelsalat. Pølser med kartoffelsalat? Ja. Juleaften? Ja. Juleaften, fordi så har man ikke så meget arbejde med det. Men det synes jeg faktisk... Altså det var ikke noget for mig. Nej. Fordi jeg synes, det skal være en rigtig, rigtig fin pan julemad. Ja. Men det gør rigtig mange. Er det rigtigt? Det gør rigtig mange, synes jeg. Ja, så men altså, spiser de så rigtig, rigtig godt den 23. eller den 25. eller hvad? Den 25. Den 25. gør man så. Ja. Så man kan sige, den 24. går det på, at man ikke skal stå ude i køkkenet.
Lige præcis. Hele Og, dagen. og børnene, de vil også have deres gaver. Ja, Og hvis så bliver alt for lange med at spise, og så keder de sig. ja. Det er så lidt derfor. Så derfor så Og mor skal laver man have det ikke lidt så easy. meget arbejde. Nej. Nå. Ja, det Og det koster heller ikke så meget penge. Nej, den har man jo også brugt. Det har man også brugt. Ja. Men det var så lidt mere fra... Fra før i tiden. Før i tiden. Ja. Nå, ej, hvor en sjov. Altså her, der synes jeg jo noget af det, der er, det er jo hele dagen lang. Og så gå og duft til anden. Og så også det der med at gå, bare hygge sig med det. For jeg skal ikke andet, det er mit program i dag, der er det skal gå og lave mad. Den, når man kommer til den 24. Ja. Ja. Og den er jo heller ikke, den passer sig selv, den and. Det gør den selvfølgelig også i en vis grad, ja. Vi har også kørt and i mange år, indtil 15 år efter jeg havde mødt min mand. Han bekendtgjorde, at han faktisk ikke brød sig om and. Okay. Så jeg tænker, så er det nok lige lidt træls. Så nu har vi prøvet lidt forskelligt juleaften. Og hvad skal I så have i år? Ja, altså, jeg tror, det kan godt ende med en kampsteg, men det sætter mig ikke så meget. Sådan en god flæskesteg. Vi har prøvet med fisk, og vi har prøvet lidt forskellige, og oksemølbrød og sådan, men det kan godt være, at han får sin vilje i år med en flæskesteg. Ja. Altså, jeg vil bare sige, nu er der i år, skal jeg holde jul, altså Sabrina og jeg, vi skal holde jul selv i år. Mm-hmm. Bedsteforældrene er nogle andre steder. Og så, jeg laver en and til mig, og en flæskesteg til Sabrina. Det er også en meget god. Og så har vi bare rester. Ja. Resten af julen. Ja. Så, inden vi lige runder af og ønsker jer en rigtig glædelig jul derude, så synes jeg, skal vi lige have det sådan en krigskonfekt. Ja. Lige sådan en. Og der var du bare heldig. Man kan godt være heldig, de klister sammen. Værsgo. Og jeg skal også have den helt røde. Det er også en af mine yndlings. Kan I have en rigtig glædelig jul derude? Og vi sidder jo klar herefter. Og så må vi se, hvad det nye år det byder på af mange spændende ting. Hej hej. Hej. Hej.